Gaga. Gaga. Megan, du bliver da beskidt. Nej. Stop. Stop nu. Stop nu. Megan, kan du rejse dig op? Hvem er den smukke pige? Nej. Hvad hedder du? Megan. Hvor gammel er du, Megan? 5. Er du 5 år? Skal du snart på ferie? Ja. Hvor skal du hen? Thailand. Ja. Hvad skal vi lave i Thailand? Vi skal bade. Hvorhen? I Thailand. Jamen, hvorhen skal vi bade? I svømmepoolen. Og hvorhen? I swimmingpool, og hvad mere? I badebassin. Jeg tror ikke, vi skal til en strand. Stranden. Ja. Vi skal sidde og hygge om morgenen, ikke? Ja. Ja. Og om aftenen? Ja, så når vi står op om morgenen, så skal vi spise morgenmad i restauranten. Det er rigtigt. Det skal blive hyggeligt, hva'? Ja. Og det er varmt. Det glæder vi til ham. Hvornår filmer du? Det gør jeg da nu. Det er et fjols. Må jeg prøve at filme? Nej. Må jeg se, hvordan du filmer? Hvad laver du, Melissa? Skal du gynge på det? Nej, Megan, du løfter hende ikke. Megan? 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 Hvor har du været henne i dag? Det ved jeg ikke. Har du ikke været nede hos doktormanden og blive stukket? Jo. Ikke en doktormand. Gjorde det ondt? Nej. Det troede du først, gjorde du ikke? Hold da op. Det tog lang tid før du blev stukket, hva'? Men i næste uge, når du skal ned og stikkes, så ved du, det ikke går ondt, ikke? Hos den samme læge. Det er dernede også. Jeg ved ikke, hvem af dem det bliver. De er jo et par stykker, ikke også? Jo. Men, ja. Har du set spøgelset? Megan, du skal ikke holde fast i hende, når hun kører. Ja, jeg bider ikke. Megan, kør ned eller flyt dig.
Au! Nikker du lige russibanen den skade? Ja? Au! Megan, kan du flytte dig? Jamen, så du smuk. Ja. Det gav hun mig kærlighed. Megan, lad hende være. Nej. Ja, ja, han kommer nok. Megan, flyt dig.